Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag der skal det handle lidt om styling af hår. Jeg får ofte spørgsmål omkring, hvordan jeg krøller mit hår, hvordan jeg vedligeholder det, og hvordan jeg styler det. Så det tænkte jeg, at vi kunne gennemgå i dag. Og det produkt, vi skal bruge i dag, det er det her. Det kan både lave krøller, og det kan flade. Så kan man tage de her to dutter af, både her og her. Så kan man lave nogle større krøller, og det er nemmere at bruge, når man skal flade det. Men ellers så kan man holde fast på det herude, så det er super smart. Så er der nogle forskellige niveauer her, alt efter hvad man skal bruge det til. Så det tænker jeg, at vi skal prøve i dag. Så vi kan starte med at lave nogle krøller. Jeg skal lige sige, at man skal altid huske at bruge en varmebeskyttende spray til håret inden, for at ikke ødelægge håret for meget, når det nu er, at man går ind med sådan et varmt produkt. Jeg har allerede brugt mit, så det kommer I ikke til at se. Men jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Jeg starter altid med at børste mit hår godt igennem, så der ikke er nogen knuder eller det er filtret. På den måde så bliver krøllerne meget pænere, og det bliver meget mere ensformet, og det gør heller ikke ondt at krølle dem. Så sætter jeg den øverste sektion op, og så er vi klar til at krølle. Så tager jeg små tørter. Så tager vi en lille tørt her. Og så begynder vi ellers bare at krølle ind. Så. Og så lægger vi den bagud. Og nu krøller jeg så baglæns, og så den næste tørt, den krøller jeg så forlæns, for at det ikke bliver så ens. Og så fortsætter jeg bare i hele håret. Det skal være sådan lidt mere naturligt, og at der skal være sådan lidt flere dimensioner. Så derfor så børster jeg det lige ud, og så bagefter så går jeg ind og laver nogle små krøller lidt højere oppe, og igen skifter vejen hele tiden, for at det ligesom bliver sådan lidt mere naturligt. Men først så går jeg ind og lige børster det igennem. Der kan I allerede nu se en stor forskel herfra, og så herhen til. Det giver jeg i hvert fald meget bedre lige. Så. Og så går jeg igen ind og lige krøller lidt ekstra. Så
Og igen, så går jeg ind med min børste. Så det sidste egentlig bare at få brugt en hel masse hårspray, så at krøllerne de holder og får givet lidt ekstra volumen. Mit kamera det løb lige tør på strøm, fordi jeg derfor at jeg nu sidder i noget helt andet tøj. Men det sidste jeg skulle til at sige var, at når nu krøllerne de er færdige, de er blevet børstet godt igennem, og man er tilfreds med dem, og man har brugt sin hårspray, så er det sidste jeg gør at bruge en hårolie for lige at samle håret og for lige at beskytte det lidt ekstra, når man har været lidt hård ved det med så mange grader. Så det vil jeg lige gøre. Den hårolie jeg bruger, det er min Moroccan Oil hårolie. Den er blandt så god, og den dufter virkelig dejligt. Og så kan mit hår bare rigtig godt lide den. Og ja, når det er sagt, så er der ikke andet at sige end tusind tak for at I så med. Og jeg håber at I vil give den her video et like, og at I vil subscribe på min kanal og følge med i mine videoer fremover. Hej hej!